Jeg har aldrig kunne lide bondegårdsdyr med fire ben. Det har vel været en form for fobi. Heste, køer, grise, får. Jeg har hadet dem, været bange for dem. Jeg ikke ville have noget som helst med dem at gøre. Men efter at have set rytteriet, har jeg fuldstændig ændret mig. Nu elsker jeg bondegårdsdyr. Jeg kan slet ikke få nok af alle gårdens dyr. Jeg har også fået en pænere hud, og på en eller anden underlig måde blevet højere. Ja, det lyder utroligt, men jeg er blevet 6 cm højere, efter at have stiftet bekendtskab med rytteriet. Og så har jeg fået en fastere barm. Det er der mange kvinder og mænd, der har bemærket, skulle jeg lige hilse og sige. Sig mig engang, at hun faldet helt i søvn dernede, den lille. Ja, det ved jeg sgu ikke. Lille Ingevej, sover du, søde lille ven? Ja, hun hører ingenting, Fritz. Hun ligger og sover som en sød lille kat, der lige har spist, ikke? Det er sgu da sødt, altså. Ja, nej, men altså, hun har altså også knoklet rigtig hårdt hele dagen. Det kan også være et voldsomt program for sådan en lille krop, ikke? Ja, men altså på den anden side, meget praktisk med sådan en lille og stærk asiatisk krop, ikke? De er på en måde skabt til at være au pairs. Ja, det er sgu ikke ligesom russerne, vel? De er sgu så store og uhandige på en eller anden måde, ikke? Men altså, nogle gange synes jeg egentlig, det er meget lækkert med sådan en stor, blond ukrainer eller litauer. Nej, søde borg, altså. Jeg har eller en finne, ikke? Nej, altså. Fy for helvede, Fritz. Nej, kan finder overhovedet være au pairs? Ja, og så søde Larsen nede fra sejlklubben. Han havde vist en finsk au pair en årgang, tror jeg. Nå, det var jeg slet ikke klar over. Jo. Så, nej, nu pusler det sgu lidt dernede. Ja. Gud, sig mig engang. Der er sgu da to dernede, Fritz. Gud, de leger gemme. Nej, Gud. Er det dig, Pumpat? Jamen, dig havde jeg da helt glemt. Lykkelig med flø. Lykkelig med flø. Nej, hvor er du skæg, altså, Pumpat. Det er sgu da kulturudveksling, der virker. Hvad, Fritz? Ja, altså, nej, altså. Når det er sådan noget her, så elsker jeg altså kulturen. Jamen, altså, jeg elsker den au pair-lov. Det gør jeg virkelig. Ja, det gør jeg altså. Altså. Ved du hvad, Paul, jeg elsker altså også dig. Nej, nu er du sgu sød, Fritz. Er jeg sødere en Pumpat, eller hvad? Nej, så søder du alligevel ikke. Nej, det er der sgu ikke nogen, der er mig. Nej, altså, nu vil jeg sgu ned og lege lidt med pigerne. Ja. Så. Nu kommer vi sgu. Nu dykker vi. Nå, kilde. Åh, for helvede. Og jeg kan kraftedeme ikke holde det ud. Hvad er det, Erik? Hvad fanden er det for noget lort, du har lejet? Altså, du har jo indstillet det helt forkert, Erik. Så, nu skulle den være fikset. Prøv nu. Ja, nu er den da meget bedre. Monika og John og Tulle er ved at være lige på trapperne. Gud, når man taler om solen. Tror du ikke, det er dem, Erik? Ja, hvor fanden skulle det ellers være, Else? Jo, du er sgu så dum, Else. Jeg åbner. Hej, Erik. Der er fællesanlæg, John. Erik, for helvede, jeg elsker dig. Det gør jeg sgu også, du. Det skal drikkes i dag, ellers bliver det dårligt. Du var den anden kind til. Det skulle nok hjælpe dig. Kvej. For helvede, hvor er det varmt. Kom ind. Der.
Dag. Puha, jeg har en rigtig dårlig mave for tiden. Det er noget stress. Det er præstegærningen, og det er ikke sådan at være præst i den danske folkekirke. Det er fandme så ensomt. Nå, men det var en vielse, vi skulle snakke om. Er det ikke rigtigt, eller er det mig, der er helt gal på den? Nej, men nu er det jo også blevet lovligt, så... Eller hvad man skal sige. Drenge, I har ikke læst Paulus' passage fra Romerbrevet, har I det? I ved ikke, hvorfor det hele det gik rabundus dengang i Rom. Det er bare en tanke, så giv jo følge den eller lad være den. Det er noget med sædernes forfald. Og hvad med børn, drenge? Det har I ikke tænkt på. I skulle da ellers nogle flot fyre. Jeg kunne da godt finde en sød pige til at være. Så kunne jeg arrangere et dobbelt bryllup med hele svineriet på kirkens regning. Hvad siger I til det? Så bliver I jo ikke gift med hinanden, det kan jeg ikke love jer, men I bliver da gift samtidig. Og det lugter da lidt af fisk. Og hvad siger... Nej, ved I hvad? Jeg sidder pludselig og får en rigtig god idé. Jeg har et par veninder, eller veninder og veninder, det her, det var ikke, men det er i hvert fald et par piger. Ja, de er søstre, de er tvillinger faktisk. Og deres far, han sidder i menighedsrådet. Gammel idiot, men han har de her piger. Og de er super frække, sådan på en lidt kinky måde. Ja, og de er da i det meste ugift. Jeg prøver lige at ringe til ham. Prøv lige at høre. Vi elsker hinanden. Vi er kristne mennesker. Og vi vil sådan set bare gerne giftes, hvis det er okay. Den er god med dig, du. Nej, jeg prøver lige, Arne. Ja, dag, Arne. Ja, det er præsten. Ja, nej, det er for, nu skal du høre, jeg sidder her med et par mænder på mit kontor, og de vil gerne giftes med hinanden i kirken, du ved, ja. Ja, men det synes jeg da også, Arne. Ja, men det er jo fuldt lovligt nu. Det fik ham inderen, der gennemførte. Noget foran dig for hånden. Ja, det er. Ja, fy for sådan. Nej, men så kom jeg i tanke om dine to tvillingepiger. Ja, skulle de ikke snart til at finde sig et par mænder? Så kan du også få lidt gang i reproduktionen, man. Og blive morfar det hele. Nå gud, når de først lige startede i 1.G. Nå, jeg synes, det var længere siden. Jamen, du kan da tænke over det, Arne. Ved du det? Farvel. Ah. Hold kæft, hvad er det, I glor på? Hvis I vidste, hvad det vil sige at være præst i den danske folkekirke nu. Fy for helvede, jeg synes ikke, jeg har det særlig godt lige nu. Ah, puh. Den er sgu sur. Nu får jeg det rigtig skidt. I finder selv ud, ikke? Den danske folkekirke er lukket resten af dagen. Fy for helvede, jeg skal en tur i svømmeren. Lige og skylles i noget klor vand. Vi nærmer os anden akt, og vi mangler på Birte Bamberg nede på scenen. Jeg skal bede Birte Bamberg komme til scenen nu. Det betyder så mindst 40 minutters pause til alle øvrige medvirkende. Tak. Åh, gudskelov. Jamen altså, jeg overlever ikke, hvis jeg skal ned på den scene igen. Så første akt er en pinsel. Det er den rene tortur. Det er jo også fuldstændig vidunderlig dramatik, så virtuost skrevet. Minder mig på mange måder om Noréns dæmoner i 81. Var det ikke Aarhus Teater? Bent Allerkors store opsætning. Så farlig, så vital, så fatal. Fuldstændig knistrende opsætning. Men samtidig så nænsomt og elegant iscenesat. Gamle scene, Julius Cæsar. Vi går til tredje akt.
Jeg skal bede Mogens Glaske og Rita Lancaster Skov om at komme til scenen. Hvor er Birte Bamberg? Vi vil meget gerne se fru Bamberg på scenen. Nu, tak. Altså, vi var vidunderlige i den forestilling, Hans Henrik, men jeg husker også, at det var en ganske redsom tid for dig. Det var frygteligt, altså. Far faldt jo om lige pludselig på premieredagen, mens jeg stod og skulle afsted ind på teatret. Ja, din lille fuldstændig vidunderlige far blev revet bort med så stor pludselighed, og så på premieredagen. Lille far lå ude på verandaen og kæmpede for sit liv. Og jeg anede ikke, hvad jeg skulle stille op. Det var et frygteligt dilemma, ikke? At disse prøvelser teatermennesket skal gennemgå. Altså, skulle jeg aflyse premieren, eller skulle jeg tage afsted? Det var umenneskeligt. Og samtidig havde jeg jo ikke noget reelt valg. Teatret havde jo givet mig alt, hvad jeg kunne ønske mig. Jamen, det var det, man kunne se på scenen, Hans Henrik. Du strålede jo, og publikum og anmelderne elskede det. Men hjemme på verandaen lå far og døde helt alene. Lille bitte far, som havde givet mig alt. Jamen, teatret er ubarmhjertigt og alt ødelæggende. Gamle scene, Julius Cæsar. Vi fortsætter i tredje akt, og jeg skal bede Tove Fernis og hele orkestret om at komme til scenen. Og det betyder pause til alle øvrige skuespillere. Tak. Åh ja, gudskelov. Åh ja. Jeg synes ikke rigtigt, I hjælper med at tømme det fadelsanlæg, piger. Nå, det ved jeg da ikke. Jeg har da allerede fået en 3-4 store fadøl. Men jeg er nok mere en rødvinspige, og det går også til stykket, ikke? Tulepigen. John elsker dig, min skat. Så, John. Så. Hvad går på, Else? Nå ja. Jeg kigger bare på dig, Erik. Og lad være med det! Nå? Ja. Jeg kan godt lide at bytte. Det er ligesom blevet min identitet at bytte ting. Til at begynde med byttede jeg bare lidt med min nabo. Nogle frikadeller for en liter mælk. Så greb det om sig. Jeg byttede alle mine sko for en gammel venerstol. Den fik jeg min svoger til at sætte i stand for en frak, jeg ikke længere gik med. Da stolen var klar, byttede jeg den for 300 LP-plader. Det var dengang, jeg mødte Gert. Han var egentlig uddannet bankmand. Men der havde været et eller andet, der vidste ikke var helt efter bankbogen. Jeg har aldrig spurgt om, hvad det var. Jeg er også pisselig glad. Gert havde i hvert fald slået sig på at bytte ting. Man kan stole på Gert. Han er en god mand. Vi taler aldrig specielt meget sammen. Vi bytter bare. Og vi bytter godt, Gert og jeg. Jeg tror, det med at bytte, det er vejen frem. Vi smider alt for meget ud. Vi skulle hellere bytte det væk. Hvad skal det blive til, Jutta, det der? Nå, det skal blive til et askebær. Sig mig engang, skal du slet ikke flette noget i dag, Sten? Nej, jeg kan ikke rigtig, Jutta. Sig ikke noget sludder, Sten. De der fletsug, der bliver hentet i morgen tidlig, så bare se at komme i gang. De fletter ikke sig selv, vel? Nå, men jeg kan ikke rigtig flette mere i dag, Jutta, desværre. Nå, og hvorfor kan du så ikke det, Sten? Jo, fordi jeg havde sådan færdeligt meget i nat. Nå, nu igen. Jeg drømte overhovedet ikke noget. Jeg sov bare. Hvad var det så, du drømte, Sten? Jeg lå ligesom på en strand, fuldstændig nøgen i det sydfynske øhav og røg has sammen med tidligere finansminister Thor Pedersen. Gud, Thor Pedersen? Ja. Hvad er der egentlig blevet af ham? Ham har jeg altid godt kunne lide. Ja, han var så sød ved mig, Jutta.
hvor vi talte så godt sammen og hyggede os og havde det så fint. Så lige pludselig er hele 80'er-holdet der også, du ved, fodboldlandsholdet med lille Allan Simonsen i spidsen. Og så begyndte jeg at lave sandslot sammen med Ivan Nielsen og se Pjontek, og det var så hyggeligt. Gud, det minder mig om, at jeg kunne godt trænge sådan en uge syd på. Så pludselig hører jeg ligesom sådan en rumlen, og jeg tænker, hvad er det? Og så er det tog, der bare kommer bulrende imod os ude fra havet af. Og så siger jeg, det overhovedet ikke er noget tog. Det er sådan et kæmpestort marsvin, der bare kommer hamrende imod mig. Et kæmpestort marsvin på jul, Jutta. Et marsvin på jul? Helt ærligt, Sten. Det er ligesom om, at al ondskab i hele verden ligesom var samlet i det her kæmpestore marsvin, der kigger op på marsvinets ansigt. Og det er dit ansigt, Jutta. Da du kommer hamrende imod mig, du åbner din frygtelige kage med meget skarpe marsvinetænder, og du begynder at gnaske i min lille skrøbelige mandekrop. Det lyder fuldstændig urealistisk, det der, Sten. Nu må du altså lige styre dig. Og så vågner jeg ved, at du ligesom ligger fuldstændig på tværs ind over i min lille krop i sengen. Gud ja, det må du undskylde, Stig. Du ved, hvordan det er. Jeg vælter rundt om natten. Sådan har det altid været. Men ved du hvad, Sten? Du har slet ikke noget at brokke dig over. Vil du høre, hvad den der dumme, fjollede drøm, den betyder? Ja, hvis du ved noget om det. Det er pærelet. Den prøver at sige til dig, at du har det som blommen i et æg, Sten. Som blommen i et æg. Så. Men så gik det hverken værre eller bedre, end at præsten sagde, nej, det er først i morgen. Jeg elsker, når du fortæller den der, John. Ej, det er først i morgen. Det gør du godt, altså. Først i morgen. Gud, den er god, hva'? Forstår du den ikke, Erik? Hør for noget. Altså, har du slet ikke hørt efter, Erik? Jorden kalder Erik, hallo. Noget helt andet, Erik. Skulle du ikke snart se at få klippet det overskæg der? Jeg er lidt talt, det kunne godt trænge til en lille stusning, Erik. Jeg skal kraftedeme med ikke have stusset noget som helst. Og sådan er det! Okay. Det er bare fordi, der sidder et stykke kotelet inde i det. Gud! Kotelet-skægget, Erik! Hvad har du ellers derinde, Erik? Et gammelt køleskab! Så, Erik. Nu skal jeg tage det kød ud af dit skægget. Jeg slår dig kraftedeme med, Jens! De er altså virkelig gode. Søde Else, det var altså virkelig en super idé med isbåde. Så. John, du drypper ud over det hele, altså. Det er altså skide gode, Erik. Det er med jordbærsyltetøj. Skide lækkert, Else. Der er to ekstra, hvis der er nogen, der kan klare en mere. jeg tror, jeg kender en, der godt kunne glemme en enkelt mere ned. Ja, jeg kan sgu da godt klare en til. Skal du ikke have en bid af den, Erik? Tag nu en bid af din isbåd, Erik. Spis noget is, Erik. Spis din isbåd. Skal du ikke have en bid af den, Erik, så? Skal du have en hapsam? Det er med fløde, Erik. Tag nu en bid af båden, Erik. Vi er alle sammen i samme båd. Ja. Kom nu, Erik. Tag en bid af din isbåd. Og jeg går i seng. Så, John. Nej, hvor er det fint, Axel. Sådan skal vi lege. Ulla, kan du ikke lige gentage reglerne? Jo, altså alle lægger 10 fingre op på bordet. Hvad? Sådan her, eller hvad? Sådan, ja, ligneragtig. Og så siger jeg for eksempel, jeg har aldrig været i Holland, og hvis man så har været i Holland, så fjerner man en finger fra bordet, sådan her. Jeg har aldrig været i Holland. Hvad skal jeg så gøre? Ikke noget. Så lader man bare alle 10 fingre ligge. Min kone havde kun 6 fingre. Undskyld, betyder det så, at hun har været i Holland 4 gange, eller hvad? Nej, det var bare et eksempel, Gunnar. Gælder det om at få fingrene først
eller sidst væk fra bordet? Den, der først har fjernet alle fingre fra bordet, har tabt. Og tager opvasken. Ja, det kunne du lige vokse. Nej, skal ikke. Noget har bare tabt. Det var kun for sjovt, Ulla. Må jeg begynde, Ulla? Så kører vi. Jeg har aldrig spist appelsinmarmelade på en leverpostejmad. Nå, det har du alligevel, Gunnar. Ja, så er jeg faktisk udmærket. Nå, nej, det må jeg nok sige. Så er det dig, Ulla. Jeg har aldrig været Liechtenstein. Jeg tror faktisk overhovedet ikke, jeg kender nogen, der har været Liechtenstein. Det er jo også et lille bitte land, gammel fyrstedømme og skattely. Er de medlem af EU? Nej, de er herre i eget hus. Ja, det er vi da også, men vi er da medlem af EU. Det kan man jo så diskutere. Nå, nej, nu er det mig. Jeg har aldrig reddet på en ko. Nå, det har du alligevel, hva' Ulla? Ja, det har jeg altså. Nede på Borø, da jeg var barn, der red jeg på en ko, der vist nok hed Sally. Du må sgu længere ud på landet med Ulla. Nå, så er det dig, Rita. Jeg har aldrig hængt nøgen indsmurt i dansk honning fastspændt på min køkkendør, mens jeg onanerede for fulde gardiner til Hodja fra Fjord. Med en våd bærlinge op i røven. Gud, jeg så. Nå, jeg skal ud og skide. Er der nogen, der skal have noget med? Det er gas. Goodbye, Ruth. Baro, baro, baro.